Nå, livet med gamle damer er ikke altid nemt. Det er måske nogen, der kan tale mere om. De sorte billeder her er optaget i marts 2024, og så kørte jeg en tur på den gamle Knucklehead. Lidt længere tur. De første 6-8 km, så gik det sådan set fint. Kom ud på det lidt længere stræk, hvor der var 80, og så fik den lidt mere at leve af. Det gik også fint til at starte med. Så lige pludselig begyndte den at sprutte og hakke. Jeg tænkte, jeg er kommet op på højgasnålen. Så den får nok bare lidt for lidt at leve af. Så jeg gav den lidt mere på den højgasnålen, det blev det værre af. Nå, så fik den måske for meget. Så gav den lidt mindre. Det blev det også værre af. Så gik der nogle dage, hvor jeg gik og rodede med karburatoren. Jeg splittede den ad fuldstændig her og delvis renoverede den. Fandt blandt andet en del slør, der hvor gasspillet sidder i. Det gik i noget falsk luft, så det fik jeg fikset og sådan. Skruede sammen igen og startede op igen. Og det var muligt endnu værre. Lang historie kort. Bøder med en hel masse. Karburator. Kondensator, platiner, alt muligt. Og så lige pludselig så går der jo sæson i den. Det bliver 2024 sæson, og så har vi nok at se til, så derfor ikke så meget tid til tand og fjas. Så jeg skubber motorcyklen herop, lille fint skilt på, og så må det jo se på et senere tidspunkt. Og så, her for en uges tid siden, tog jeg den frem igen, og fik den startet op. Og nu var mit problem blev værre, og gudskelov for det, fordi lige pludselig så stirrede det mig lige i øjet. Det kan du se her på videoen. Og det var jeg hurtigt fix, og nu kører den som Hans i Grete, om man så må sige. Og så nu kører vi til syn.